Kom nu. Okay, vi har en lille smule travlt. Kom. Jeg skal simpelthen, det er crazy det her, jeg skal på en tur med DSB sammen med Simone. Hun venter på os lige nu. Jeg er jo altid sidste øjeblik. Altså. Og Simone, hun skal altså... Vi mødes her 20 år. Hvorfor skal jeg så være der? Altså, man behøver ikke være der før, jo. I hvert fald, vi skal på en tur med DSB. Jeg glæder mig mega meget. Vi skal lære noget rundt. Crazy. Kom, jeg har sagt til dig, vi er travlt. Kom. Apropos, når man snakker DSB. Kom nu. Ej, vi når det. Jeg tror, det er grønt. Ja. Ej, men jeg vil sige, jeg glæder mig. Så er det DSB. Så er det crazy. Hov, så er det rødt. Hun er 50. Her er grønt. Over her. Number one rule. Hver gang inden jeg tager et tog, så skal jeg nå at tjene 20 kroner. Ja. Giv mig en lille tyver lige nu. Du kan give en tyver. Jeg var født superstar, og... Vi skal nå et tog, ikke? Jeg står og siger til dig. Hej med jer. Har du en tyver? Nej, det er da løgn. Det er en tiger. Yes! Tak for det. Prøv lige, jeg er på vej. Altså, helt væk eller noget? Hvor? Under ude. Kom. Er vi klar noget? Ja, du er klar. Jamen, er du er mega forsinket. Ja, for kæft, vi tager den jo. Jeg er ready. Du har billet. Hvem er du? Du har ikke købt billet? Nej, fordi du køber billet. Men jeg købte mig selv, jeg købte dig. Men jeg skulle kunne nå det, når jeg er pisse hard og kommer 30 minutter. Altså, jeg skrev til dig, du skulle købe det. Hvor skal vi overhovedet hen? Til Odense, det skrev jeg også til dig. Odense? Ja, du har 5 minutter inden afgang, kan du nå at købe billet. Kan okay. Ja. Så gør det, kommer vi at tage. Jeg havde det dejligt med dig selv. Jeg har spændet for nu. Og alligevel er du 50 minutter forsinket. Ja, fordi jeg skulle nå alt muligt for fanden. Som hvad? Ja, altså jeg har ligesom, eller min mor og far har en hund. Og hvad har det med det? Jeg har nu, Simone. Så må jeg få en lille smule stress af dig. Jeg spiller. Odense er der. Ja, Odense er en god by. Der er masser af ting, der sker der. Vi så ung billet. Mobile pay. Yes. Ja. Bare swipe. Hvor er din billet? Jeg har købt en orange for lang tid siden. Hvad er det? Billigere end det andet. Så det er billigere? Mm-hmm. Hvorfor er det så, at du køber en til mig nu, der er jo? Fordi jeg regner med, at søkken gør det. Kom! Ja. Hvor går vi ind? Vi sidder over for hinanden, ved siden af hinanden. Nå, men Simon, jeg vil gerne vide, hvordan vil du helst sidde? Du må godt sidde der. Hej. Hvad er det, vi er nødt til lige at snakke med folk, vi skal sidde sammen med her. Jo, det er det. Læse et lækkert... Ja, det er sande, ikke? Okay. For hård nedtur til hele landets love mama. Det her, det er Knud Melgaard. Nu kan I lige høre lidt om Knud Melgaard. Det skulle gøre til mange millionær. Knud blev ikke nogen millionær. Da han ikke havde råd til at flytte til København, endte han faktisk i Korsør. I lytter efter, ikke? Knud boede med sin kone i mange år i... Ja, der er lidt om Sanne Samuelsen. Det lignede en kold karriere-exit for Sanne Samuelsen, hvis nogen af jer ved, hvem hun er. Hele Danmarks rockmama. Ved I, hvem Sanne Samuelsen er? Men nu er hun klar til at slippe sin power løs. Hun har fået lyserødt hår, hvis der ikke er nogen, der vil. Det var meget smukt. Kom nu her, ikke? Hvis man måske synes, der er lidt... Nå, jeg skal lige gøre sådan der. Min nåede det? Sådan der. En dejlig, sjov tur. Ej, hvor irriterende at være på tur med dig, Albert. Du læser historier. Du kommer ikke til tiden. Ja. Hvad skal tiden til at gå? Jeg er faktisk lidt tørstig. Du er tørstig? Simone, det skal du slet ikke tænke over. Det klarer jeg. Er der ikke en længere nede også? Nej, bare en vand. Jeg køber et eller andet. De er der aldrig har været i tog før, og så ser et tog sådan her ud. This is a train. Kom. Undskyld. Hvor kan man få noget at drikke? Ja, egentlig ved at sætte. Korn. Jalgas. Lad os lige vise first class. Det her er i hvert fald first class. Tager vi lidt kaffe? Bare dig, tror jeg. Ja, det er rigtigt. Det er varmt vand. Er vi enige om, hun bare vil have vand, Simone? Så får hun vand. Og en lille mælk. Jeg tager lige en slapper her. Det er godt lort for. Nej. Det er også meget fedt at være lidt væk fra Simone. Hun snakker jo kraftet med hele tiden. Hvor er du henne? First class. Det kom. Jeg, okay. Jeg har vand til dig. Hvad så? Hvad er det her? Jeg kom ind. Nu er du kommet herind. Der er vand. Har du givet mig varmt vand? Vil du have vand? Eller nej, vil det er have... fint. Det er sødt af dig. Bare en mælk. Frygten går på, at voksne reducerer og mangfulde... Hvad gør du? Restancerer. Og det er meget komplekse system. Tag noget vand. Er det ikke fedt? Så er det sande igen. Ja, Albert, vi må ikke være her. Vi skal så gå, Albert. Fordi vi har ikke billet hertil. Nej. Woo! Vil du have noget kogende vand? Vil I have noget kogende vand? Og så drikker du det der, ikke? Nu er det varmt mælk. Blandet med vand. Fikker du fjerner der, Albert? Nej. Hvad skal der ske? Hvad skal vi lave uden kæresteparet? Ja, vi er kærester. Har du været der før? 3 gange. Der er faktisk mange gode indskrifter. Simone, jeg er træt af dig og dit snak. Nu tager vi en slapper, og så giver du lige mig en krammer. Altså, hvis man godt kan lide mad, ikke? Og altså, det, hvis tænker... man godt kan lide mad, ikke?
Skal jeg smadre dig, Albert? Du ved ikke, hvad vi skal lave i Odense. Vi spørger vores følgere. Mm. Så skriv lige nogle bud. Hvad kan man lave i Odense? Så smager en blot idiot. Hvad? Shhh. Vær stille, Simone, måske. Albert! Det klamme mælk. Ej, jeg smadrer dig. Det er ikke ud af din telefon. Du har mine ting. Gud nej, hvor dejligt, hva'? Ej, hvor vi hygger. Lad mig lige træne lidt mere. Tæller du, Simone? Ja. Fedt. Simone, sæt dig lige ordentligt på den, så det står brændt med. Ja, fedt. Jeg går også lige ud på toilettet og henter noget. Og Simone, så når jeg kommer tilbage, så skal du finde mig. Albert, han kastede sin vand-mælkeblanding ud over min taske og min jakke. Nu gemmer vi os. Hvor kan jeg gemme mig? Kom. Finder mig herinde. Det her må I ikke gøre derude. Hvor er lige op her? Ud til Simone. Det siger jeg klar nu. Jeg må godt være heroppe, ikke? Ja, nej. Du bliver bare der. Resten af turen, ikke? Hvad så? Kan du ikke lige hjælpe mig ned måske eller noget? Kan du ikke lige hjælpe mig? Ja, okay. Så bliver jeg bare her. Ja, jeg kender nogle rigtig gode sange, man kan synge heroppe. I'm in love, I can fly. Du må godt klappe, Simone. Den dyrlund kan aldrig findes. Mm-hmm. Du er den der. Du har styr på dit liv. Du går på uddannelse. Så er der Albert. Han kommer for sent. Næste station. Slagelse. DSB har lavet noget griner. De har lavet noget inde på deres hjemmeside, hvor man kan teste, hvilken type man er. Ej! Maja Skat, vi har fundet det. Er man en surfer eller spider? Og den spontane type, det er surferen. Men prøv lige at høre her. Jeg har været spider 5 år, som jeg altid ved. Fast i kæden slutter. Det er mit ord. Patruljen er troppens spor. Ja. Test mig. At binde dig til aftale af 2 uger ud i fremtiden giver dig diarré. Så siger jeg, ja, jeg får diarré. Får du diarré? Hvis du skulle vælge mellem din kalender og din kæreste, så får du selvfølgelig bare en ny. Ja, jeg får en ny kæreste. Det er nemmere at få en one-on-one med paven om 2 måneder end med dig. Sæt du ned. Du er ikke helt sikker på, hvad carpe diem betyder. Jeg aner ikke, hvad det betyder. Hvad? Carpe diem? Ned. Har du aldrig hørt? En tom kalender lige med eventyr. Ned. Dine t-shirts ligger farvekoordineret. Ja, det gør det sgu. Okay, Simone, hvad er du blevet? Jeg blev spideren. Hvem er det? Real spider? Nej. Jeg skifter karriere. Jeg er blevet surfer. Surfer dude. Du surfer på bølgen. Har du nogensinde surfet? Nej. Når man surfer, man spontan er dit mellemnavn. Du er til eventyr. Det rigtige, det er mig. Min siger, at jeg er i send med min kalender. Det er godt, du er i send med din kalender. Ja. Respekt, Simone. Så er vi ude til friluftslivet. En mand på cykel. Jeg forstår det ikke. Du har stablet en koncert op. Ja. Det er da for weird. Jeg tror, vi skal ud og udforske landet. Det skal vi også. Det danske land. Nu skal jeg op og give en koncert. Ja. Fordi du har valgt den. Og fordi der er nogle fans, der skal gerne have. Så gør vi det. Jeg gør alt for dig. Hvem er klar til koncert? Stor økolatte. Simone, er I kommet til koncerten? Må jeg mig og Simone er kærester jo. Må jeg billede med dig? Ja. Simone og Albert! Okay, fedt. Så skal man lige trække et nummer. Så er vi her. Så er det dig, Albert. Vi skal holde et koncert her og sådan noget. Ej, hvor fedt. Du står med konfetti. Konfettikanon. Ja. Kører vi? Okay, vi er klar til koncert. Er I klar til koncert? Simone Wulff er her også. Kan I lige gå og sige hej til Simone Wulff? Kom herover, kom. Det er Simone, sige hej til hende. Er DSB-damerne klar til... Vi laver lige lidt beatbox før. Det var en sommerdag, og luften den var varm. Du ramte midt i som en eksplosion. Kilder ind i København og sang. Jeg går, åh, min Ulla, vil du ikke nok være min spil? Hedder du Ulla? Anita. Kom så, Anita. Fanger mig dit hår, det flagrer vildt. Jeg har fundet en, der skal være min kvinde. Vil du ikke nok være min kone? Jeg skal ud min kugle og være Ulla, min Ulla. Okay, jeg er klar til en ting. Okay, vi har ham her. Kom så her. Kom her, kom. Jeg tror lige, jeg har mødt dig. Kender ikke dit navn? Kan du? Nej. Sæt mig ind i Simone. En lækker fyr som dig skal ikke være alene. Yeah, okay. Danser vi! Prøv at høre, tak til jer, der kom i dag. Fedt, det var Simones idé, men jeg lige har lov at sige, at hun har stået for alt det her. Hvis ikke jeg ved det, så er det mig og Simone kærester. Wow. Hvorfor får du fat i mig? Var det ikke fedt, Simone? Jo. Det var... Du var sækket, du var sækket. Tak fordi I så med. Husk at køre med DSB. I kører altså med DSB, ikke? Ja. Yeah. Ja, yeah, hvem kører ikke med DSB? Så husk at like, så ses vi, og tak til Simone. I kan også hoppe over på Simones kanal og se nogle crazy videoer, vi laver herfra. Du rydder alt det hop, ikke, Simone? På Nørre Boys, jeg er ude her, og vi ses. Hej, hej. Hej. Ja, skal vi med mig hjem? Ja. Kom.